Hej med dig, mit navn er Niels Benay, og velkommen til den her Hello Kitty video. Ja. Så det... Som I nok har regnet ud, skal videoen i dag handle om Hello Kitty. For i år fylder Hello Kitty nemlig... 1994. I år fylder Hello Kitty nemlig omkring de 42 år. Hold kæft, en gammel kat. Men Hello Kitty fylder som sagt 42 år, og det skal da fejres. Hold da op, en dårlig undskyldning for at spise lyserødt slik. Men som sagt skal vi i dag spise lyserødt slik, eller aka Hello Kitty slik. Det var simpelthen bare fordi, at jeg var i Tyskland, og så gik jeg forbi sådan en hylde. Så gik jeg forbi en hylde fyldt med Hello Kitty ting, og så fik jeg lige brugt 100 kroner på det. Og i dag har vi igen en dejlig lækker kuffert med, som holder på vores lækre slik. Og jeg giver slikket 0-5 Hello Kitty hoveder, hvor 0 selvfølgelig er totalt dårligt, og 5 det er bare... Så efter den her kæmpe lange intro, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang. Umiddelbart ligner det bare sådan noget skumfidus noget. Men det er jo ikke bare det hele. Der var selvfølgelig et stykke slik. Det sagde jeg ikke. Der var jo selvfølgelig også noget legetøj. Fordi det stod derude på pakken, der ville være. Sådan der, det er de her små kuglebaner. Hvor der man så skal prøve at se, om man kan få kuglen ind i midten. Så det skal da lige prøve, når man har brugt 100 kroner på det lort. Der. Jeg gjorde det. Hvor må børn blive skuffet, når de finder sådan en mega sej lyserød kuffert, og så står der totalt lækker slik og mega sejt legetøj indeni, og så får de sådan en plade her med en, med en metalkugle indeni. Oh fuck. Det er noget værre lort. Det er i hvert fald noget værre lort legetøj, så det får kun, det får sgu ikke nogen Hello Kitty hoveder. Det gider vi sgu ikke. Nej. Puha. Og nu videre til de her små, fine skumfidus tingester. Det er bare en skumfidus. Det er bare... Mellem to Mariekiks havde det sikkert været en tor. En prop. Det er simpelthen fordi, at vi nu skal smage på den her. Den har sådan et mega lækker Hello Kitty Kat på lige der. Så Kitty Kat. What? Jeg ved ikke om Hello Kitty fans er dårlig smagsløg, men det er det virkelig ikke godt. 0. Nej, ved du hvad? Det går sgu den anden vej. Vi siger sure Hello Kitty hoveder, og der får den 5 sure Hello Kitty hoveder. Og i den næste har vi... Den her fine ting, og der så jeg, at der var sådan en mega sej knap på den. Jeg har snydt lidt, fordi jeg har pillet sådan noget plastik af, der var heroppe. Men jeg ved ikke, hvad der knappen gør endnu. Så meget har jeg eksperimenteret med det. Så nu prøver vi at trykke på knappen. Nå! What? Ja, det er ikke så tit, man ser en 15-årig blive så glad for at se en slikkepinde inde i et Hello Kitty hoved, men det her, det er sejt. Den er god. Det er den sgu. 4 Hello Kitty hoveder. Det er sådan noget power dips. Der er en slikpind ind i, og så skal man dyppe den ned i sådan noget slik noget der er nede i. Jeg ved faktisk ikke, om det er sådan noget, der popper i munden. Det tror jeg da. Oh, et Hello Kitty klistermærke. Og det er nummer 32. Det er helt vildt. Det er flot. Det sætter vi derop. Det er en fod. Hvorfor er det en fod? Hvorfor sætter man en fod ned i? Kunne man ikke have valgt et Hello Kitty hoved eller sådan noget? Altså bare et eller andet, der med Hello Kitty at gøre, i stedet for en fod, der lugter surt. Det smager faktisk meget godt. 4,5 Hello Kitty hoved til den her. Et æg! De her æg her, og nu er det bedste, der fandtes inde i mit hoved, da jeg var lille. Men det var fordi, at den der gang, der kunne man få sådan nogle, der var, stod sådan en automat nede i Toys R Us i Odense. Som havde sådan nogle æg herinde i med Pokémon-figurer. Var rimelig stor fan af Pokémon. Hashtag Pokémon Go for the win. Hey. Vi har for det første, har vi 4 nye klistermærker. Det skal også op. Den næste ting, der så er i, det er et ur. Hvad? Et ur? Og gæt, hvad der er inde i uret. Et kuglelabyrintspil. Og gæt en gang. Det er faktisk et svært et af dem. Og så var der noget slik. Og det er præcis det samme slik, som det var inde i de der Pokémon-figurs æsker. Eller æg. Og jeg husker det umiddelbart, som om det smagte godt. Det er sådan noget hårdt noget, men jeg slet ikke tykte det over. Au!
4 hoveder igen til ægget, fordi det bare var så fantastisk dejligt. Og nu til den ting, jeg har glædet mig allermest til, nemlig chokolade. Det er mælkechokolade med mælkecreme indeni. Og det minder mig umiddelbart rimelig meget om Kinder, så, og jeg elsker Kinder, så det skal nok blive lækkert. Tror jeg. Altså umiddelbart, det smager fint nok. Men det smager sgu ikke Kinder. Jeg har ikke regnet med, at det smager præcis som Kinder, men jeg havde håbet på, at det var derhen af. Det var det så ikke, så det kan jeg sgu kun give tre Hello Kitty hoveder. Det her, det var en video for at hylde Hello Kitty. Eller det er i hvert fald det, jeg skal have jer til at tro på, at det ikke bare var mig, der fik et flip over noget Hello Kitty slik på en hylde. Tusind tak, fordi du så med den her video. Hvis du synes, det var okay, må du rigtig gerne gå ned og like den. Det betyder meget for hver enkelt like. Husk, du kan følge min Facebook, du kan følge min Instagram, og du kan tilføje mig på Snapchat, Niklas, lille kremstreg, bonai. Husk, at der stadig er noget, der hedder Guldtuben, og jeg stadigvæk vil være totalt glad, hvis du vil gå ind og nominere mig i kategorien Årets Mest Lovende. Og ellers må du vel bare nominere alle dine andre yndlings-YouTubere. Det lød ikke som det var meningen. Alle dine andre yndlings-YouTubere. Tusind tak, fordi det har jeg sagt. Hvad mangler jeg at sige? Ha' en funny haha dag.